kommer helt klar til det samme. Min mor hun skal klare mit vasketøj, men må det godt ikke overkomme det. Jeg har kørt på to hjul, siden jeg var 4 år gammel. På minispeed, hvad jeg kalder med små motorcykler. Jeg har valgt at flytte til Polen i 2019. Min familie og deres opbakning, det har bidraget utrolig meget til min karriere og min sport. Og det gør, at jeg kan leve af den dag i dag. Så får vi det sidste. Ja, det er lækkert. Tak. Hvad har du på at starte i vaskemaskinen? Ja, jeg får se. Har du det? Ja. Nå, men så kan vi sådan her, så skal det nok komme til at gå. Sagtens. Du kan ikke ødelægge så meget, tænker jeg. Jeg kørte forbi banen heroppe et par gange, og så lige pludselig fik jeg logget min mor med derop. Og så er det faktisk min mor, der startede med at tage mig med derop, fordi min far synes, det var for dyrt til at starte med. Jeg tror helt bestemt, de kommer til at savne mig mere, end jeg kommer til at savne dem. Det bliver da underligt. Men telefonen er opfundet, og jeg tænker, at han skal nok ringe hjem, hvis der er, han mangler noget. Børnene skal jeg følge hjem fra på et eller andet tidspunkt, ikke? Jeg håber, at han kommer til at savne os alle sammen. Andreas er helt klar til at stå på egen ben, og det er godt. Jeg er stolt af ham. Ja, vi skal bare ned og køre en 4-8 om eller sådan noget. Så. Jamen, jeg flytter for at forfølge min drøm, og min drøm er at være en endnu bedre speedkører og forhåbentlig en dag kunne blive verdensmester.